Kære Roskilde Bibliotek, mit navn er Chris Holmsted Larsen. Torsdag den 4. maj besøger jeg Roskilde Bibliotek, hvor jeg vil fortælle om forfatteren, kommunisten, sagføreren, systemkritikeren og mennesket Carl Madsen. Carl Madsen var i menneskealder et levende indslag i den offentlige debat i efterkrigstidens Danmark, et menneske med mange facetter og et menneske, som mange havde en holdning om. Jeg vil også fortælle om arbejdet med at skrive biografien, den biografi, der udkommer den 22. august 2017. Jeg glæder mig til at møde jer.